Vi valgte at lave et form for vennespil, fordi vi følte, at det blev mere normalt at lave et form for vennespil, og man ville kunne huske det på en eller anden måde. Så vi havde lavet to bunker, hvor vi havde hjælpeverberne og tiderne. Og så skulle de trække fra hver bunke, og så skulle de lave eller bøje det hele vejen ned. Men ved tiderne havde vi skrevet de engelske ord for tiderne. Men det var lidt forvirrende, fordi de troede, at de skulle sætte det bagpå, så vi blev lige nødt til at forklare det lidt til dem. Ja, så startede vi egentlig også med, at de ligesom hver skulle trække et nummer og sådan noget, og så var der lige pludselig nogen, der var i gang med at sætte sig i grupper og sådan noget, og det fandt vi faktisk ud af, at det fungerede rigtig godt, og de kom ligesom lidt mere med i spillet, og de dykkede ligesom lidt mere ned i det, også fordi de sådan kom til at hjælpe hinanden noget mere, og der blev ligesom lidt mere gang i det, og det, ja, vi blev også bedre til at forklare igennem det, så til sidst, kunne vi det nærmest uden noget? Det kunne jeg i hvert fald. Og det blev meget nemmere at forklare. Også at de stillede mange spørgsmål. Og sådan, de blev mere med, synes jeg. Sådan, jo længere hen vi kom. Vi har valgt at arbejde med simpel og udvidet tid. Hvor vi har skrevet en sang og lavet en dans til det. Så vi sådan kunne få eleverne til at bevæge sig og synge med. Så de måske kunne lære lidt af det. Ja. Yeah. Og ja, vi startede med, når de kom ind, så forklarede vi. Vi spurgte sådan, om de vidste, hvad det var. Det gjorde de ikke. Og så forklarede vi lidt og gav nogle eksempler. Så valgte vi videoen og viste den, hvor der både var ja, både bevægelse og sang i. Og så bagefter, så havde vi nogle eksempler, som de skulle sådan... Så læste vi to eksempler op. Og så skulle de svare på, hvilken en de troede, der var rigtigt. Og så spurgte vi dem, hvorfor. Så vi var helt sikre på, at de havde sådan forstået det. Så spillede vi videoen igen. Hvor første gang havde vi mest fokus på sangen og teksten. Og så der anden gang, så havde vi mest fokus på bevægelserne. Fordi det er jo blevet bevist, at man lærer bedre, hvis der indgår bevægelse i undervisningen. Og så tænkte vi også, at det var en sjovere måde at lære på. Og ligesom komme ud og lave noget, i stedet for bare sidde og have tavleundervisning hele dagen. Ja, og vi fik faktisk en fornemmelse, at de fik rigtig meget ud af det. De kom ind, og vi spurgte, om de kendte noget til det, og de havde ikke engang hørt ordene før. Men på 12 minutter synes vi faktisk selv, at de forklarede det til os bagefter, og de vidste faktisk, hvad det var. Og størstedelen af eleverne, de var meget åbne omkring det. De prøvede at sange med, og de prøvede at danse, og de gjorde virkelig alt, hvad de kunne. Og det synes vi også var en fed oplevelse for os, så det synes vi faktisk fungerede rigtig godt. Ja, vi har også lært meget af det her forløb, fordi altså før jo, der havde vi også lært det sådan som tavleundervisning, og nu hvor vi selv har gjort så meget ud af at forklare det til andre, så har vi også lært det meget bedre, og nu kan vi det i hvert fald udenad, er jeg helt sikker på. Yeah. Ja. Vi tænkte også sådan, vores idé, altså for at komme fra ideen og så komme helt herind til enden, det har jo altså også påvirket os, og sådan, vi kan jo mærke, at det er blevet bedre og bedre for hver gang. Og så har der været nogle ting, man bliver nødt til at skrotte, og nogle ting, man bliver nødt til at tilføje og sådan noget, for at det ender ud i et godt produkt. Ja, yeah. Og vi fik også den fornemmelse, at vores dans underbyggede meget sangen, så at de også kunne huske, sådan, at vi lavede progressive tense og simple tense, sådan at hvis de ikke kendte ordene, så vidste de, hvad det betød ud fra, hvad vi dansede. Så det følte vi i hvert fald, at det fungerede rigtig godt, og det er jeg sikker på, at de også gjorde. In simple tense. Do what you used to do. Simple tense. You can do this, just remember this.
Put an ink on procrastinations. When it happens in the moment, procrastinations. Leave the word in simpletons. Do what you used to do, simpletons. On your chosen way. Should do with it happens and now progressitans, simple things. Now you will learn, know how it works. We think you earn, show all the tricks. You can do this, you can do this, just remember this. Put an E on progressitans. When it happens in the moment, progressitans. Leave the word in simpletons. Do what you used to do, simpletons. Progressitans, simpletons. Now you will learn, know how it works. We think you earn, show all the tricks. You can do this, you can do this, just remember this. Vores gruppe, vi valgte at få kendeord og navneord, og så tænkte vi, at vi ville være lidt anderledes og lidt kreative og lave en planche med et træ på, og så sådan regel træ. Og så på bladene, så ville vi skrive reglerne for navneord. Ja, og dem læste vi op for dem, der kom, og så lavede vi også en kahoot. Ja, og til at starte på, der gik det lidt blandet. Det var sådan lidt kaotisk-agtigt. Folk forstod det sådan halvt og halvt ikke, fordi at vi skulle lige i gang. Men da vi kom længere ind i processen, så forstod vi det sådan bedre selv-agtigt, hvordan at vi ligesom skulle forklare det til dem. Så vi lærte rigtig meget af, hvordan at det var lettest at forklare det til folk. Ja, og de virkede meget samarbejdsvillige og engagerede i det, vi viste dem, og de vil gerne stille spørgsmål, og de vil gerne være med i det. Så det var dejligt, så vi kunne få gjort det godt og få lavet noget godt. Ja, og så når der var noget, de havde svaret på, sådan forkert på, så tog vi sådan lige igen og forklarede, hvad der hvad reglerne var og sådan noget. Og det virkede som om, at de spurgte sådan spørgsmål og spurgte ind til det, så det virkede som om, at de faktisk gerne ville lære det, så de var meget åbne. Og jeg synes også selv, vi lærte noget, fordi at når man sådan skal forklare det til andre, så bliver man meget bedre selv, synes jeg. Og så kan man huske det meget bedre. Det var meget bedre end bare en lærer stå op og undervise ved tavlen, ja, så ja. Kunne vi selv få lov til at undervise i det, så vi selv lærte noget, og de andre også lærte noget. Det var planchen, det var jo sådan lidt, altså vi læste jo bare op en masse regler, så vi tænkte, vi kunne give dem planchen med ind i deres klasse, så de kunne gå og kigge på reglerne og sådan noget. Så den har de så inde i klassen nu hængende. Ja, og vi snakkede med vores grupper, hvis vi havde lidt ekstra tid eller noget, og sådan ligesom spurgte, hvad vi kunne gøre bedre og sådan noget. Men de fleste, de sagde bare, at de havde forstået det rigtig godt, og at, altså, ja, at nu havde de ligesom forstået, hvordan det var, man skulle gøre, og hvordan man skulle sætte tingene ind. Ja, vi arbejdede med engelsk ordstilling, og vi havde PowerPoint, hvor vi så havde nogle ting til det eksempler og sådan noget, vi forklarede. Vi havde forklaret om ligefrem ordstilling og omvendt ordstilling, hvor der så var eksempler på PowerPointet, så de kunne se, og så kunne vi vise sådan, hvorfor at det var ligefrem ordstilling med grundledet kom først, og så udsendledet, og så gensendledet. Og så spurgte vi sådan, om de forstod det, og svarede de ja, men der var nogen nemlig sådan, de ville ikke rigtig sige noget. Så vi var sådan lidt i tvivl, om de, ikke, om de havde forstået det, men da vi, ja, så, gav vi, så kom de med nogle eksempler. Ja, så i starten så var vi ikke helt sikre på, om de var med på det, vi sagde, så vi valgte så at få dem til at skrive nogle sætninger, både ligefrem ordstilling og omvendt ordstilling, og så fik vi dem også til at forklare om de to ordstillinger, og så se, om de havde forstået det, og så snakkede vi også bare med dem, og snakkede om det var svært, eller om det var noget, de vidste i forvejen. Så havde vi en online quiz, hvor de skulle bruge deres telefoner. Og det gik også rigtig godt, altså, så hvis de ikke alle sammen havde telefoner med, så kunne de deles om en i gruppen. Og så gik det også fint, så kunne de lige snakke sammen om det. Ja, vi havde ikke, altså,
noget, vi kunne have gjort bedre. Vi havde ikke noget at give dem, altså noget, de kunne se på, eller noget, de kunne tage med. Så hvis vi skulle gøre det en anden gang, så ville det være en god idé at måske give dem noget, så de kan huske det bedre. Men ellers tror jeg, at de forstod det. Vi har en forholdsord, og vi startede med, at vi ville lave en form for interaktiv video. Så vi tog meget inspiration fra Dora the Explorer, som var sjov at se, da vi var mindre. Men det blev sådan lidt useriøst og sådan noget, så vi lavede om på det, men tog stadigvæk mange af idéerne fra Dora the Explorer. Så vi lavede sådan en video, hvor de fik eksempler, og altså, der var en stemme, der fortalte dem, hvad de skulle gøre. Og så fik de et skema, hvor de så skulle sætte krydser efter, hvad de mente var det rigtige svar. Og det var i starten, der var det, det var som om, de skulle lige varme op på de første sider, hvor at, de først så kunne godt få lidt fejl på den første side, og så de sidste der, den begyndte de at få lidt flere, lidt mere sikkerhed i. Men, og så var det en fed måde, og det her med, at vi skal undervise de andre, det er en rigtig fed måde at ligesom lære det. For første så lærer det mere til sig selv, og så også lærer det til dem. Det gør, at man også nogle gange kommer ud i nogle situationer, hvor du for eksempel bliver nødt til at improvisere. Fordi vores video var ikke helt lang nok, og vi havde ikke helt nok indhold til, at vi kunne, fylde al den tid, vi har, de der 12 minutter. Så vi var nødt til at gå ind og finde noget nyt, så vi var nødt til at improvisere med noget Kahoot quiz ting, vi så fandt. Og så opdagede vi så også, at den var faktisk sværere end vores video. Så, men det passede alligevel godt, fordi så var de ligesom varmet op på vores video, og så kom de hen til den her Kahoot, hvor de så både begyndte sådan ligesom at konkurrere lidt mod hinanden for at kunne se, hvem fik den bedste score, og så lavede vi sådan en lille med high score i løbet af dagen, og så kunne de så se, om de kunne få den. Og så efter noget tid, så i starten, der kunne det jo godt være sådan lidt, det ved jeg ikke, akavet, at du møder nogen, du ikke kender, og ligesom skal fortælle dem, hvad de skal, men det blev, efter noget tid, så bliver det sådan helt hyggeligt. Ja, vi har også kæmpe indtryk af, at grupperne har haft det sjovt, mens de har lavet vores lille video og arbejdet med opgaverne og det. Og de har været meget aktive med det og set seriøst ud, mens de har lavet det. Og ja, vi har også haft det sjovt med at få lavet opgaverne, og de skulle svare på spørgsmålene. Og det har været helt vildt hyggeligt, og vi ser det som en god måde at komme ud og få lavet noget engelsk grammatik på en lidt anderledes måde, end bare at sidde på stolen helt stille og få det lavet på det som normalt. Altså lidt sjovt at komme ud og så få lavet lidt noget, også med nogle lidt mere jævnaldrende, og prøve at lære hinanden noget. Det har vi set som en virkelig fed oplevelse og en virkelig god måde at lave en undervisning på. Da vi sådan startede med opgaverne, altså som Carl han sagde, så gik det sådan, ved de første par stykker af opgaver, der kunne de godt lave nogle fejl, og så blev de mere varme. Men altså, som vi så det, der i Kahooten, der lærte de noget af de svære opgaver, som vi faktisk ikke havde fortalt noget om. Så det er sådan, de tog inspiration fra Kahooten, og så brugte de det så til at rette deres fejl senere hen i opgaven. Og det synes vi, det var meget godt. De var også, eleverne kom som var også ret imødekommende over for opgaverne, og synes faktisk også, at de var, at sådan som Kahooten, at det var meget sjovt, det der med at konkurrere mod sin sidemarker og prøve at slå dagens high score. Så jeg tror, de synes, det var den fede oplevelse, det her med at prøve at slå noget. Så 8. C, nu er 7. F'er, og I har nu evalueret, og I har været igennem 7 grupper, 7 grammatikforløb. Hvad er I kommet frem til? Altså, vi kom frem til, at det er meget sjovt, og det er anderledes at prøve, så vi følger mere med i det. Fordi at i stedet for at sidde og læse en bog, det lærer vi ikke rigtig noget af, da vi synes, det er kedeligt. og så er det, at det var sjovt at danse, og sådan skulle synge med på det, men i starten var det lidt akavet. Og det var lidt akavet i alle grupper, synes vi. At det var svært at komme til en gruppe og skulle have, hvad hedder det, at forholde sig til nye overskrifter, ordstilling, hjælpeverber, ja. Regelmæssige, uregelmæssige verber. Det var svært. Men har I lært noget? Ja, vi har lært en... Altså, jeg synes selv, jeg har lært en masse, og det synes de andre også. Altså, der var nogle ting, vi ikke sådan helt forstod, men det lærte vi sådan hen ad vejen.
fordi jeg aldrig hørt om det før. Jeg har aldrig eller sådan hørt om nogle ting det før. Men det var godt at få det opfrisket. Så. Okay, så en kort 10 minutter, intens. Ja. Hvad har I mere snakket om derinde? Så har vi snakket om grupperne, og om hvordan vi synes, det var at være i de forskellige grupper. SVF er nogen, der var bedst at være i. Men har I oplevet, at alle 7 grupper har været seriøse, når I kom? Ja. Altså, der er nogen, der har været mere snaksagelige end andre. Og det har også været godt, at de sådan... Altså, de har undervist jer, ikke også? Ja. Ja. Er der noget, de sådan skal være opmærksom på, grupperne sådan formidlingsmæssigt? Altså, den måde, de fortæller jer om tingene på? Klassen synes, at de var meget sådan let forståelige. Var de forberedt? Ja, det var de. Ja. Der var nogen, som, hvor der var lidt ekstra, men vi kunne jo heller ikke vide præcis, hvor lang tid det tog. Nej. Eller hvor mange gange I skulle forklare tingene. Ja. Ja. Er der nogen grupper, der skiller sig ud, hvor I tænkte, her fik vi virkelig noget med? Vi snakkede om derinde, der var en gruppe, som var sådan lidt bedre end andre, synes de fleste. Sådan. Altså, og det er I enige om hen i 7. efter en gruppe? Ja. Hvad var overskriften? Det var navneord. Navneord? Ja. Der sidder navneordsgruppen. Altså, navneord, det... Ja. Hvad var det så? Altså, det var med, at der var en planche, som ikke var sådan kedelig. Og så stod han helt og tænkte på den, så vi sådan kunne læse lidt efter lidt. Og så var der sådan et papir, som mange lærte af, at der stod sådan A og sådan vokal og sådan noget og konsonant. Og så var der den der Kahoot, og den var også sådan, man blev sådan mere og mere klar over, hvad det sådan handlede om. Mm-hmm. Okay. Skal vi så ikke have navnordsgruppen op her? Men de skal jo lige... Jo, kom I op her. Skal lige op og...